Well, welcome to Chess. No, it's not chess. It's litteratur for folket. Og det er faktisk ikke engelsk, vi snakker i dag. Det er dansk. Og selvom teksten derovre, den er på engelsk, så vil vi oversætte den her lille sang, lille stykke tekst, og snakke lidt om den. Den er sunget af Louis Armstrong, har sunget den. I 37 har han lavet en indspilning, sådan lille jazz ting, med lidt slide guitar på, og så videre. Og så har vores egen Bjarne Liller lavet en version sammen med Papa Bues jazzband. Og han synger den også ret godt, og det var der, jeg lærte den at kende. Men altså, han synger, han har en god stemme, man kan ikke rigtig høre teksten. Så derfor blev jeg nysgerrig. Hvad er teksten på den her lille sang, On a Little Bamboo Bridge? Og den er sådan her. On a little bamboo bridge by the waters of Kahlua, beneath Hawaiian skies, I fell in love with you. On a little bamboo bridge by the waters of Kahlua, we found a paradise for two. While we were gazing in the water, the silvery ripples kissed the shore, and your reflection in the water seemed to say you'll be mine forevermore. On a little bamboo bridge by the waters of Kahlua, you made my dreams come true, sweetheart, when I found you. En lille sød sang, lille kærlighedssang, hvor de står på en lille bro ved Kahlua, som er en Kailiua, staves det med i faktisk. Det er en lille by på Hawaii, 12 mil fra Honolulu. Og der står de på en lille bambusbro, og den genkalder sangeren, eller ham der har skrevet teksten, han genkalder simpelthen den situation på den lille bambusbro. Og det poetiske islet i det er jo der, hvor han siger, while we were gazing in the water, da vi stirrede ned i vandet. The silvery ripples kissed the shore. De sølvagtige krusninger kyssede bredden. Altså det er jo ligesom om, de burde måske kysse hinanden, men det lægger han mærke til, at det er ligesom om krusningerne, de kysser bredden. Og så kigger han ned i vandet, and your reflection in the water, altså hendes, hvis vi forestiller os, det er en mand, det kan jo også være en kvinde selvfølgelig, reflekterer hendes billede op, og så er det ligesom om billedet taler til ham og siger, du vil være min for evigt. Altså det er ikke noget hun siger, eller han siger, som står ved siden af, men det er ligesom om reflection fortæller ham det. Så det er lidt indirekte, men alligevel så synes han, you made my dreams come true, sweetheart, when I found you. Men det er også, det er et lille fint poetisk stykke her, lille sang. Og jeg tænkte på, om jeg skulle synge den. On a little bamboo bridge by the waters of Kahlua, beneath Hawaiian skies, I fell in love with you. On a little bamboo bridge by the waters of Kahlua, we found a paradise for two. While we were gazing in the water, the silvery ripples kissed the shore, and your reflection in the water seemed to say you'll be mine forevermore. Så kommer jeg. On a little bamboo bridge by the waters of Kahlua, you made my dreams come true, sweetheart, when I found you. Ja, det var ikke helt nøjagtigt, som Louis Armstrong sang, og heller ikke Bjarne Liller. Så gå ud og søg på internettet og hør den her smukke lille sang, og have en rigtig god dag. Hej hej.